Lad være med at grine, lad være med at råbe op, og lad mig til at færdig. Ja. Action! Præcis. Skal jeg starte med action? Ja, når du filmer det. Ja. Action! Se I. Det her, jeg vil jo gerne gribe sådan her. Ja. På gasken til det. Og... Okay. Altså, du ville gerne. Ja. Du sagde. Hold da kraftigt med kæft. Jeg vil gerne gribe sådan på gasken til. Og hvad hedder det? Ja, jeg tager fat sådan her, og så vil jeg gerne, når jeg måske her, der vil jeg gerne sådan køre i mellemgasområdet, ikke? Hvis det nu er situationen, og jeg så løsner skruen der, og mener, at hvis jeg nu drejer den længere derom, og tager fat, så kommer jeg til at give den nærmest fuld gas, når jeg er i min mellemgasområde. Så skal du have en med hele tiden, det er besværligt. Det er nemmere at slippe, og så bare gas. Jamen det er sgu da lige meget, jeg siger bare der, hvor jeg har min hånd. Ej, det er synd. Lad være med at filme det. I må ikke lægge det ud på YouTube. Det kan vi ikke være bekendt. Jeg forstår det. Prøv lige igen. Fortæl mig, hvad du mener med at løsne og flytte og sådan noget. Hvad er det helt præcis, du vil løsne? Hvis jeg nu drejer gashåndtaget her til at slippe det, så rykker det. Ja. Hvis jeg nu flytter det en tag. Hvor meget flytter det? Det er jo lige meget. Ja. Men det der går galt, det er ikke den her, du flytter, når du flytter den. Det er den, du drejer på. Det er ikke den, du flytter. Du flytter ikke. Jeg tror, at du tror, at den her streg nu er 0. Ja. Ja. Og så tror du, at hvis du løsner et eller andet og drejer det der sådan der, så vil der være kortere til fuld. Ja, så kan jeg godt sige det der. Men det er der ikke. Nej. Og det er situationen. Og kabler og hele lorten, så du flytter noget. Ja. Så du har kablerne, de går ind ovenpå på din gasomtaget her. Ja. Og så drejer du Ja, for helvede. Se, det var kraftigt med det, jeg har brug for at høre med. Jamen, jeg har ikke hørt noget fra det. Der er faktisk nogle greb, der er lavet sådan, at der er mønster på undersiden, og så er der ikke noget mønster på oversiden, hvor du holder. Hvis du så drejer det en halv omgang, så kunne det måske være, at der var noget i historien. Men det skal jo sidde, så det passer sådan her. Sådan er det på KTM-håndtag. Der har du jo... Det er nok det, der er galt. Der har du... altså, lad os nu forestille på den måde, at det er ikke bare rundt. Ja. Det er sådan anatomisk. Ja. Ja. Så betyder det noget. Men fordi langt de fleste er rundt, så tænk lige meget. Hvorfor er I så onde ved mig så? Det er fordi, jeg vidste jo ikke, det ikke var rundt. Det er fordi, at alle tror, at det er hele vejen rundt. Altså, derfor er det jo fuldstændig ligegyldigt, hvor du holder. Men hvis du har et greb, som faktisk er lavet sådan, at der er en overdel og en underdel, som du tager på. Men jeg kan jo også sætte til ved. Nej. Og så starter her. Altså, det ændrer sig sgu da i løbet af en tur. I hvert fald mit det. Ja, jeg bliver også nødt til at... Selvom at det er et jeg så bare kalder det et ovalt gashåndtag. Så er det lovligt. Bilder du mig så ind, at du sidder her og ærger over, at du ikke har fået det filmet? Jeg har altid på køre sådan der. Ja. Men det runde, Men du siger ja til det, så... Jeg tror bare, at skulder var gået ned. Der er bare noget crabben, der bliver en halv omgang. Så bliver det lige sjovt nok sådan der. Så at jeg står bare på... Så du skal nok bare have et håndtag, gummihåndtag, som er en mini-rundt, så det er jo mange bekymringer. Kan man godt få dem runde? Action!